søndag tørner Real Madrid og Villarreal sammen på Bernabeu. Real Madrid har været dag og nat i den her sæson i fraværet af Cristiano Ronaldo. De har dog alligevel formået at sikre sig en tredjeplads med 10 point ned og hele 18 point op til Barcelona. Villarreal derimod kan stadig teoretisk set nå at rykke ned, og de har alt at spille for i den her kamp. Derfor vælger jeg at lægge mine penge på dobbeltchancen x2.